EG MemberCare er et medlemssystem, der gør det muligt for organisationer at administrere alle medlemsdata effektivt. EG MemberCare giver din forening overskud til det, I er optaget af. Det er jeres sag, jeres medlemmer og jeres udvikling. EG MemberCare er udviklet specielt til professionelle foreninger og med medlemmet i centrum. Det betyder, at et medlem er et medlem, og ikke en kontakt og ikke en debitor. Det gælder, hvad en organisations medlemmer er personer, firmaer eller foreninger. Der er mindst 3 gode grunde til at anvende EG MemberCare. Din forening får alle vitale funktioner samlet i en sammenhængende løsning, uden dyre licenser og med markedets største selvbetjeningsplatform. I kan frit supplere med tredjepartssystemer og få en sømløs sammenhæng med jeres andre systemer, og I kan automatisere manuelle opgaver, der sparer jer både tid, tastefejl og penge. Vi vil gerne vise dig løsningen og fortælle meget mere. Kontakt os i dag og hør mere om EG MemberCare.